Velkommen til Cykeltutor og guiden Sådan unboxer du en cykel. Det værktøj du skal bruge er en størrelse 15 gaffelnøgle, en Y-umbraco-nøgle, noget fedt og noget olie, og så en bidtang eller en Stanley-kniv til at fjerne alt pap osv. De her ting skriver jeg også på hjemmesiden. Det første jeg gør, det er, at jeg tager fat i baghjulet, løfter cyklen op på højkant, og så tager fat i rammen. Og så er vi klar til at gå i gang. Jeg vælger at samle cyklen i en stander. Hvis du ikke har en stander, så bare lad den stå på jorden eller gulvet. Sørg for, at du har et eller andet, du kan læne cyklen op bag. Så er det lidt lettere at håndtere. Jeg er nu klar til at gå i gang med at samle cyklen. Det første jeg gerne vil gøre, det er, at jeg vil montere pedalerne. Jeg kigger ned for enden af gevindet på pedalerne. Der står R for right og L for left. Siden jeg står på cyklens højre side, så tager jeg den pedal, hvor der står R på, giver gevindet lidt fedt, og så monterer jeg pedalen. For at spænde pedalen til, så tager jeg min størrelse 15 gaffelnøgle og lige giver den det sidste. Undgå at spænde pedalen alt for hårdt, sådan der, så er du også i stand til at kunne løsne det igen. Jeg monterer selvfølgelig også pedalen på venstre side, og på begge pedaler husker jeg, at når jeg drejer rundt, så drejer jeg ned mod forhjulet eller samme vej som hjulet kører rundt. Nu vil jeg gerne montere styret. Det første jeg gør, det er, at jeg løsner lige frempinden og drejer den over, så den sidder nogenlunde, som jeg gerne vil have, den skal sidde i sidste ende. Og så lægger jeg styret over, og så løsner jeg boltene på kappen her. Og har det lidt lettere at bruge en almindelig umbraco-nøgle end en ny nøgle, hvis du har den inde. Så løfter jeg styret op. Sørg for, at kablen sidder rigtigt. Og så går jeg i gang med at montere boltene. Jeg spænder ikke boltene helt ind, og det gør jeg ikke, fordi at i sidste ende, når jeg kommer ned og sidder på cyklen, så er det først der, hvor jeg justerer, hvordan jeg gerne vil have, at styret skal være vinklet. Det næste jeg gerne vil gøre, det er, at jeg vil gerne montere forhjulet, så jeg tager plastiksikringen af forgaflen, og så fjerner jeg lige den her transportsikring fra forbremsen. Og den kan være med fordel gemme, hvis man har transporteret cyklen i bilen eller i den stil, og så kan man lige sætte den i, så man undgår, at bremsebakkerne går ind. Nu vil jeg gerne montere forhjulet, og der sidder sådan en prop i ved skiven, den hiver jeg ud, smider væk, og så tager jeg quick releasen og monterer lukkemekanismen, så den sidder på samme side som skiven, og så tager jeg og sætter bolten på i modsat side, og lige spænder lidt til. Og så tager jeg og sætter hjulet op, sørg for at skiven kommer ind imellem bremsebakkerne, og så spænder jeg til i modsat side. Og strammer til. Det er lidt nemmere at gøre det, når cyklen står nede på jorden, fordi så sørger cyklens vægt for, at hjulet er rigtig centreret i forgaflen, og det gælder også ved bagsvingerne. Det næste, jeg godt kunne tænke mig at gøre, det er lige at gå alle bolde efter med min Y-nøgle. Det er egentlig bare sådan en sikkerhedsforanstaltning
foranstaltning. Som oftest er de spændt, men jeg mærker lige efter, at der ikke noget, der sidder løst på de forskellige bolde rundt omkring på skivebremser og forbremser. Bare lige så jeg er sikker på, at tingene virker. Så tager jeg min kædeolie, og så giver jeg kæden en lille smule olie. Og efter jeg har cyklet på cyklen første gang, så tørrer jeg olien af igen med en klud, og så giver den olie igen. Jeg løfter cyklen ned, som står foran mig. Så tager jeg Y-nøglen igen. Så kan man måske se de små linjer, der er. Og så spænder jeg lige styret til, så det passer med den sædestilling, jeg gerne vil op med at have. Og når jeg spænder styret, så krydsspænder jeg. Så jeg spænder den nederste venstre bold, øverste højre, øverste venstre og nederste højre. Og så gentager jeg bare sådan stille og roligt indtil styret er spændt. Og det gør jeg, så der er et jævnt pres på kappen på frempinden over styret. Godt. Sidst, men ikke mindst, der vil jeg gerne justere sløret i styrfittings. Jeg sørger for, at forgaflen den sidder lige hen over forhjulet, og så holder jeg forbremsen inde og lige rykker lidt med cyklen, og der kan jeg godt, man kan næsten høre det. Og så tager jeg Y-nøglen ned i topkappen i bolden, der sidder der, og så giver den lige en 8/del omgang. Man kan faktisk lade nøglen sidde i, og så kan jeg høre det stadigvæk. Jeg kan også mærke det. En 8/del til. Stadigvæk. Og nu kan jeg mærke, at nu er sløret væk. Jeg mærker lige efter, nej, der er heller ikke modstand. Og så spænder jeg frempinden til. Alle de her forskellige guides omkring justering af slør i styrefittings, justering af gear, skivebremser, find det rigtige lufttryk i dækkene osv. De er på hjemmesiden, og jeg kommer til at linke til dem under den her guide, så du let kan finde dem. Nu er du sådan set klar til at komme ud og cykle, så jeg vil bare sige tak, fordi du kiggede med.